jeg fik en, dude. Fuck, jeg er død. Det er nede fra, den åbne field. Så kom væk. Let's move. Er det skudt? Fuldstændig. Skør dig, dude. Run, Forrest, run! Hvor er det hårdt liv. De er længere fremme, ser du dem? Kommer også en bil. Jeg ser ingen skid. De er fremme. Øst direkte, der er der 2 i hvert fald. Okay. Der ligger bare healer. Ja. Altså, jeg kan det dyrt. Nej, jeg har ham. Nice. Hvor ser du hen? De er øst direkte bag nogle træer. Fik en. Sindssygt. Jeg ser ikke en skid dyrt. Men vi ved, De er over mod øst, nordøst. Vi ved, der kommer nogen ud fra sydøst af. Ja, det er der noget til, ikke? No. Skal vi løbe op her? Rundt i cirklen? Ja, lad os gøre det. De kunne godt spotte mig. Vi ved, der kun er nogen på højre hånd. Det er meget lækkert. Ja, 100. En nederen løbetur. Kan der være nogen bag os? Har du styr på bagved? Altså, det er kun der, hvor de kommer fra. Ja, indeed. Hvor er du hen? Der. Ja, sådan. Så er vi helt clear. Jeg ser nogen her. Hvorhen? Øst. Direkte øst. Har du dem? Nej. Har de dig? Han er low. Virkelig low. Nede ved containeren. Der. Jeg kan slet ikke se, jeg er oppe på bakken. Der er også nogen nordøst. Ej, jeg kan slet ikke se nogen her, hvor jeg står, dude. Der er nogen øst. Og vi har nogen sydøst, ikke? Jo, Fik ham den ene 2 til 3 gange. Altså, der er 3 tilbage. 3 tilbage. Jamen, det er dem dernede. Der er 2 i hvert fald. 2 nede på vores mod øst. Ja, Den kom til os. ja, 100. Skal vi rykke 1 træ længere op? Jeg tænker, de holder bakken her. Ja, de kommer her. Smoke. Kontakt. Hvorhen? Har du dem? Nej, kom ind. Nordøst 60. Ja. Pas på flank. Ja. Jeg blev ramt bagfra. Jeg fik en, dude. Fuck, præcis. jeg er død. Jeg skal også på ham. Overtag hans position. Jeg er død, jeg er lige nødt til at heal. Ja, kom herover. Der var det i gang med udskub der. Nice. 2 tilbage. Ja, de ved hvor vi er. Vi er ned mod øst. Nordøst. Ja, jeg ser den ikke. Nordøst, direkte nordøst for mig. Det er ikke noget. Ja, jeg ser den
Alle sammen. Bag træet. Alle sammen. Wow! Boom!